Ashammer. Et smukt og frodigt land. Hvor alt tilsyneladende ånder fred og ro. Jeg er skatteopkræveren fra baronen, og han giver ingen nåde. Det engang så lykkelige og solrige kongerige Ashammer er blevet formørket af tunge skyer, efter at den onde baron Myrogry har overtaget magten. De flygter ud til banditter. Så slå dem ihjel! Jeg vil have mere! Hvem er det, der skal dø nu? Landets fredelige og retfærdige hersker, kong Charles den 3., er på mystisk vis forsvundet, og hans dronning Elisabeth er flygtet op i bjergene. Men et oprør ulmer. Efterhånden som baronen har taget folks sidste penge, søger de tilflugt i skovene og tilslutter sig forskellige grupper af banditter, der hver dag gør livet surt for baronens forhadte soldater. Kongen er blevet taget til fange i det magiske tårn Zuko. Er der overhovedet nogen af jer, der ved, hvordan vi kommer ind i det magiske tårn? Nej. Det er John og en skæve hutter. Jeg er ligeglad. Gå